rundt om det. Og så var noget af det sjove også, at vi havde en psykolog med. Altså, samtidig så står jeg også som filosof og siger, at jeg mener, at psykologer vil give det her bud på, men her har vi faktisk en psykolog med. En psykolog, som så ikke nødvendigvis er specialist i kærlighed, men som er specialist i sorg. Og for mig at se ligger sorg og kærlighed tæt op ad hinanden. Og de er så forbundne, fordi kærlighed er både livets rigtig store, de store øjeblikke, både i forhold til lykke og i forhold til ledelse. Så på den måde var vi sådan helt oppe og svinge i sådan meget universelt. Jeg skal sige næsten kosmiske overvejelser over, hvad der får hele verden syv til at dreje. Væsenet faktisk tror jeg, at det er nogle ting, vi skubber ud, uden vi rigtig mister noget værdi. Og det ved jeg godt, det er en smule kontroversielt, men det kunne jo være sådan noget som at tabe folk i seks overgange. Det kunne være sådan noget som forebyggelige indlægge, så der er faktisk flere ting. Tabe folk i seks overgange, tænker du så på, at man skal nedlægge enten regioner eller kommuner og kun have én? Jeg tror bare, at svaret er nej. Det er svært. Nu er vi over i noget, hvor man skal tænke sig op til det. Det er... Vi har fået lidt tid til det, vi kan godt. Ja, det var veldig interessant at få lov til at fortælle om, hvad det er, jeg laver, og fortælle om retsmedicin og også se folket. Interagere der over mange forskellige mennesker og se det, og børn og alt muligt. Og selvom det er jo noget lidt uhyggeligt, så lykkes det alligevel, tror jeg. Altså, jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi fortæller om, at vi går og laver og nørkler med i vores små kældre og kontorer. Det gælder jo egentlig hele universitetet. Det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Det er jo sidste ende dem, der sidder her, der betaler for det hele. Så det er vigtigt. Og det skal også kunne tåle, at vi kan tale om det. Ellers så skal vi ikke lave det. Og vi har lige haft en debat om lobbyisme på folkemødet. Jeg synes, det var en rigtig spændende debat, og vi fik nogle gode insider og informationer fra nogle af dem, der er her, og nogle store organisationer og PA-bureauer, hvor vi hørte nogle spændende ting om, hvad de bruger folkemødet til. Jeg vil sige, vi blev måske ikke så overraskede, men vi bekræfter ligesom billedet af, at folkemødet meget handler om netværk. Man ikke har sådan en masse studehandler og lyssky forhandlinger gående, men at der alligevel også er lidt en lukket del af folkemødet, hvor man kommer lidt tættere på politikerne og lidt tættere på de andre organisationer. Jeg hedder Camilla, og jeg er meget trofast folkemødegæst. Jeg bor her på Bornholm og står nu ombord på det gode skib Aurora, som er Aarhus Universitets forskningsskib, som jeg har været så heldig at være ombord på både i år og sidste år og året før, hvor nogle af de allermest spændende events, jeg har været til, har foregået. Og det er meget bredt. Sidst handlede det om, hvordan fiskene i Østersøen havde det, og i dag har det handlet om retsmedicin. En meget begavet og humoristisk mand fra Aarhus Universitet, der fortalte om sit arbejde. Og han havde en fantastisk indstilling, en god professionel distance, og det var skidespændende.